Predator-kald. Et Predator-kald er oprindeligt lavet til ræve, og det er super godt til ræve. Det kolde det bliver, nu kan I se, nu står vi her i et smukt vinterlandskab. Det kolde det er i vejret, det bedre virker sådan kald som det her. Så det siger sig selv, at det er varmt, og der ligger masser af dyr rundt omkring, der er måske er trafikdræbt, og der er også stadigvæk bær og ting og sager og skrald, hvor rævene kan spise. Og masser af mus. Rævene spiser masser af markmus. Så går de ikke så meget efter sådan en kalv, for de er egentlig ikke sultne. Men når det begynder at blive koldt, og det hele fryser til, og de skal ligge virkelig og kæmpe for føden, der er det, at det her virker suverænt godt. Det der er med sådan en kalv, det er faktisk tre forskellige lyde i sådan et ene kalv som det her. Jeg holder den sådan her, ligesom gør med alle andre kalv, puster ind af frontsiden af kalvet. Og så man skal ligesom tænke, et referenceord, hvad skal jeg bruge? Jamen, det skal illustrere en harekilling eller et andet lille dyr, som er såret. Og hvis man skærer sig i fingeren, så siger man jo, au! Det er klart, det gør de fleste. Au! Hvis man siger det ind i kaldet, au, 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 så lyder det sådan her. Læg mærke til, hvordan jeg gør med fingrene. Jeg åbner og lukker igen. Og hvis man sådan kan mimre lidt med underkæben. Nu er det forholdsvis nemt her, fordi der er jo lidt koldt, men er begyndt at fryse. Hvis man gør det ind i kaldet. Suverænt godt. Rævene, de elsker den lyd der. Unge ræve kommer gerne løbende direkte til. Men hvis det er en gammel snu ræv, så kan den godt pludselig et eller andet sted lige stå og titte med hovedet og kigge, hvad er det for en lyd der? Det lyder spændende, men den er så erfaren, så den falder ikke for hvad som helst. Ser man sådan en ræv, så prøv at vende kaldet om. Det eneste man gør det, man vender den om, puster ind af bagsiden af kaldet, og så siger man. Så har den indbygget musepip. Suverænt godt. De er de færreste ræve, man ikke kan logge ind på et musepip. Og de fleste af os kender det med ræv i gamle dage, hvor man ikke ligesom havde de her smarte kald. Så kunne man sidde sådan. Der har jeg muset rigtig mange ræve ind på den måde. Men det er trods alt bedre med sådan en, for den er nu højere. Og det er igen det, vi siger. Et kald, som har en overdimensioneret lyd i sig, der udvider man sin arbejdsradius væsentligt, så man får de dyr med langt ude omkring, som man egentlig ikke ville få, hvis man bare sad sådan. Den næste lyd, man får i det, det er ligesom en skrigende fugl. Nu, ræven, det er jo et rovdyr, og den går efter hvad som helst, der lyder som om, at det er et nemt måltid. Så er det en fugl, der måske er blevet slået af en rovfugl på en eller anden måde, ligger og piver et sted, så vil ræven jo komme ind og så se, om den kan få stjålet den her fugl, så den kan spise det. Så skal man bare puste hårdt i den, fordi så får man det, der hedder musse, eller ikke mussepippet, men fuglepippet. Og der er lidt forskel på det, og så mussepippet. Og husk igen, vender man den om og siger au, au. Så det var rævene, jeg snakkede om med det kald. Det vi så har fundet ud af, det er, det her kald, det er suverænt godt til kravejagt. Og det var helt tilfældigt. Fordi når vi har ligget der i skjul og prøvet på at lokke ræve til, så vi kan skyde med vores buer, så er det klart, så bruger vi sådan noget som det her. Og så bruger vi gerne det, vi kalder sprællekaninen. Og det kan I jo se på vores hjemmeside. Vi har sådan en sprællekanin. Og det har vist sig, at det er suverænt godt til kravejagt. Og jeg skal vise jer, hvordan man gør. For eksempel sådan en snevejr som det her, der er det uovertruffen. Man stiller sin sprællekanin ud på marken, og hvis man kan skaffe en udstoppet krage, eller allerhelst to udstoppede krager, eller skudte krager, som man har puttet ned i sin fryser, så tørrer man dem op aften i forvejen, så man lige kan begynde at arbejde med dem. Og så sætter man den ene helt hen til kaninen, så det ser ud som om, at kragen den er ved at rive i den her kanin. Og så sætter man en krage mere ud i venteposition, et par meter, måske tre meter derfra. Det vil være en naturlig opstilling, fordi den venter på, at den kan komme til. Og denne her, det er jo lederkraven, det er den, der har fat i byttet i første omgang.
Og så man kalder på den her måde. Kraven er jo også rovdyr, og det kan de høre på lang afstand. Og de ved, hov, der er et eller andet der er nemt at få fat på. Lad mig se at komme over. Og det sjove ved det hele, det er, det virker anderledes, end hvis man bruger et ganske almindeligt kravekald. Fordi et almindeligt kravekald, der de kan godt svare. Så svarer den. Men hvorfor skulle de egentlig komme ind? Vi sidder bare her med en samtale. Men når man bruger sådan en som den her, så vil den krave, der er over i de grene derovre, de træer der, det vil skynde sig herover så hurtigt som overhovedet muligt. For kan den komme herover hurtigere end den krave over i de andre træer der, så får den hurtigere del i måltid. Så I kan nok se, at de virker mere forstærket, så det er en super god måde at lokke kraver til på. Så det er bare om at arbejde med det. Man skal bare ikke overdrive med sådan en kald, for hvis I bliver ved med at kalde med kaldet konstant, så ender det med, at I har lokket alle kravene til for hele området. Og når I skyder et skud af, så har I måske skudt en krave, måske har I fået en doublé på kraver, fordi de kommer tæt ind på. Men så er der måske 10 andre kraver, eller 20 kraver, der har set det. Væk, farvel og tak. Så er det afsluttet for denne gang. Så man gør det, indtil man kan se, hov, der kommer en krave. Så stopper man, og så lader man sine lokkemidler arbejde resten af tiden. Fordi de kraver vil se det der med det samme. Og det, der er det gode ved det, det er, kravene, de vil være så fokuseret på denne her sprællekanin og de her kraver, som står ved siden af, så den ender overhovedet ikke, at de ligger her ved siden af. Og den måde, at den bedste måde, vi skjuler os på kravejagter i dag, det er at bruge en powerhunter. En powerhunter, som vi bruger til gåsejagt, uovertruffen skjul. Den er super god til kravejagt også. Man skal bare sørge for, at kravene flyver op mod vinden og overflyver powerhunteren. Så er det, at de ikke kan se, når man løfter låget op for powerhunteren. Flyver de op mod vinden, så er det en forkert opstilling, for så snart låget kommer op, så går kravene sådan i vinden, så de bare er væk. Og det er de fleste krav, jeg har set det der, når de får øje på en, så bruger de vinden som middel til at komme væk i en fart. Men jeg har haft kraver, der har fløjet 2 meter over min powerhunter, uden at kunne se mig. Og de er ikke fløjet mere end måske 10-15 meter forbi mig. Udover, så har jeg lukket låget op, og så har de fået et ordentligt los bagi. Så det er en nem måde, jeg kraver på, fordi de er så fokuseret på lokkemidlerne, så de ser slet ikke, hvad der foregår bagved der. Husk det. Korrekt opstilling er også en del af det. Superhammer er godt til kravkald også. Så I kan komme ind og se det på vores hjemmeside. I kan se alle de kald på vores hjemmeside. Der er frit valg for hylderne, så vi ses på hjemmesiden.